Kom. Det er repo, ikke? Julie, må jeg bede om en Sprite, hvis du har det? Yes. Må jeg lige, også lige få kapslen? Ja. Du har ikke de der Sprite Zero i store flasker? Nej, desværre. Det har du ikke? Det er lækker nok. Det er derfor, jeg godt kan lide at komme her. Kender du de her? Femmerspinder hedder de. Femmerspinder. Det er sådan nogle, jeg vil have med Sprite-logoer på til Sprite-man, som man så kaster. Det er en af de ting, jeg har tænkt. Jeg vil at komme ind i og være Sprite-man. Jeg køber det her blad i morges. Jeg tænker kostyme. Det er ikke det. Det er meget med beauty. Men så kigger jeg lidt herinde. Nu prøv at se. Så har jeg skrevet masker. Der er en her, hvor den har sådan noget hår bagved. Jeg har jo langt hår. Det kan godt være, at Sprite-man skulle have denne her maske måske. Men det er svært, men jeg tænker måske, at vi skal ud. Så hvad så? Hvor tænker du, jeg kan købe et kostyme? Altså sådan en farvesigar. De har vel nogle kostymer og noget. De har også masker. Jeg har godt set de butikker, og det er måske ikke en dårlig idé, du har fået. Jamen det synes jeg, det kan vi godt. Så tager vi derned. Kan I betale for det her lige? Ja. Jeg tror altså. Kan jeg vel godt. Hvad synes I om pranken med audition casting der? Prank! Det var super fedt. Det var fedt. Jeg synes også, det er bedre nu. Hallo? Ja. Fint. Faros cigare. Det er det her. Det er herinde. Jeg finder lige præcis det, jeg har drømt om. Hej. Hej, Kjell. Ja, jeg hedder Daniel. Jeg hedder Brian. Jeg er ved at blive til en slags superhelt. Ja. Det er fordi, jeg er ambassadør number one ved Sprite. Mm-hmm. Så jeg skal have fundet et kostyme til en karakter, der hedder Sprite-man. Ja. Jeg tænker en blanding af Spider-Man, Batman, Flash, Hulk og sådan noget. Har noget du? En blanding. Ja, det er det. Det har vi noget af. Kan du hjælpe med det? Det må godt se ret sejt ud. Noget Darth Vader, hvis du også Darth Vader? Det er meget ellers fedt. Ellers har vi de seje ting. Det har vi Star Trek. Våben. Det er rustning. Våben. Ja. Perfekt. Og vi har selvfølgelig også et prøverum med sidste prøve. Ja, tak. Oh, yes. Okay. Det ligner Lil Wayne. Jeg står her, og så modtager jeg ting, indtil du synes, det er perfekt. For jeg stoler på dig nu. Hey, jeg stoler på dig. Jeg er klar. Noget til dig. Jeg tager tøjet af. Gør det. Jeg tager tøjet af nu. Jeg føler lidt, man har set det før. Nej, det er brugt. Det er brugt. Jamen, jeg føler bare, det bliver for mye, eller? Hvorfor fanden har du så hentet det? Der er den farve, synes jeg. Ja, man kan se Sprite. Det kan godt være, det er meget fedt. Prøv lige noget andet først. Det er sådan lidt Game of Thrones. Game of Thrones? Hvad mener du? Masken, det er White Walker. Nej, han er bare tør i munden. Han er dehydreret. Han har ikke fået noget Sprite. Det skal han have. Born to refresh. Ja, der tror jeg, vi har den. Det her? Ja, det er succes. Er det den her? Jeg tror, det er Sprite Man. Jeg ser Sprite Man. Det klæder. Fedt. Hvad fanden? Hvad mener du med det her? Det er sgu da ikke. Det er da ikke sejt, det er sgu da ikke Sprite-man det her. Det ligner Game of Thrones, man. Sprite-man skal være hurtig og smart. Jeg kan ikke engang skrive en sms med det lort her. Det er kraftedeme dårligt det her. Lad være med at filme mere. Lad være med, du lad være. Rand mig. Jeg skal have min telefon med. Giv mig min telefon. Åbn den. Jeg ringer nu. Det er kraftedeme i orden. Ring manager. Godt. Hallo? Nej, går helvede til. Du forstår det ikke? Jo. Jeg synes, det er noget lort. Det er noget pis, og det er træls, og jeg gider det ikke. De er ligeglade med mig. Martin. Hvad siger du? Der er kommet mere Sprite. Har de kostymer med? Men det er fedt, så kommer vi bare og henter det. Det kan vi sagtens. Kom her. Vi har fundet løsningen. Jeg snakker med min manager, Martin. Ikke? Ved du, hvad han siger? Han siger, I gør det godt, men nu stopper det også. Sprite har sendt nye forsyninger. Jeg har bedt om mere Sprite.
Jeg har bedt om at få en Sprite-dragt. Det har de sendt nu op til kontoret. Så vi behøver ikke at ligne Game of Thrones. Vi kan tage op på kontoret og hente det rigtige tøj. Så de har noget tøj til os? Fedt! Fedt, mand! Det ligner jo kraftedme et eller andet, der er pisse gammelt. Jeg synes, det var meget sejt. Det er sådan noget, så er du så 70 år, så kan du huske den her slags mode. Der er sgu da ikke nogen af de unge mennesker, der synes, det her det er fedt. Så er det ikke forgæves det her, så tager vi lige fed selfie af mig. Ja. Det er meget sejt, ikke? Jeg tror godt, det her det kunne blive damer. Er det flot? Ja. Prøv lige vent. Hvad så nu? Jo. Kan du lide, hvad du ser? Ja, det er godt. Kan du lide det? Ja, det synes jeg er fedt. Fedt. Jeg vil gerne have et bredt format også. Okay, måske sådan lidt sådan modelagtigt. Ja. Er det ikke meget fedt? Det kunne godt være sådan en Nike-reklame. Sådan. Godt se dig, Hoff. Lige måde. Kommer noget Sprite. Ja. Sprite, man. Et eller andet sidekick herovre. Ja. Og jeg bliver simpelthen nødt til at løbe igen. Hvordan skal jeg... Hey, Martin, kan jeg få låget? Kan jeg få låget til... Kan... Det... Ja, ja. Se, så kommer det, ikke? Så er det andre, der sagde døre nu. Det er noget tid siden, jeg har fået en rigtig Sprite. Læg mærke til, at jeg altid drikker toppen. Det er for held og lykke. Mm. Okay. Så lige lommen med dem, så kan jeg sidde og hygge mig i aften foran fjerneren. Tak lige. Okay. Hvad så? Hvad siger I? Det er fedt, ikke? Det kan være, det bliver til min marker, sidekick. Hvad fanden? Spritefire. Okay, hvordan så? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke nogen løsning på, det her. Hvad er det her? Det her kunne godt gå hen og være Sprite Man. Skal I bare se. Born to refresh. Finder du bare lidt der? Nu er jeg blevet fin ambassadør for Sprite Man.